Men al den der forbandede snak om arbejdsløshed er den fuldstændig overvurderet problem. Det eksisterer i relativiteten, ikke? Der bliver talt om det i os igen. Ved sgu ikke hvorfor. Det er for fanden. Skulle der nå endelig være noget i vejen for folk, de endelig har fået al den fritid, de har gået og drømt om? Jeg spørger dig bare. For fanden, man har endelig fået tid til at... Folk har sgu endelig fået tid til at gå og... Hvad? Ja. De har sgu fået tid til at gå og... Kom ikke og snakke så meget om arbejdsløsheden. Og jeg ved sgu ikke, hvem der er gået ledig. For fanden. Tænk heller på alle dem, der er blevet glade. På grund af arbejdsløsheden. Værelseshusholderne. Pølsemændene. Cigarethandlerne. Apotekerne. Der har aldrig været så meget gang i den der før. Men glemmer det ting. Ej, det er sgu ikke, hvem der går lidt i. Hjemme i de tusind små hjem, der florerer hjemmelivet som aldrig før. Folk har ikke set hinanden i årevis. De opdager pludselig, hvem de har fået til, at de kan få til hen og få til at blive gift med. Nul. Der er sgu ikke noget at sige til, at en mand går amok og stikker knækkende blodtud, når han opdager, at han er blevet 11 år ældre, siden jeg snakkede med ham sidst. Prøv lige den der. Nej. Sensitiviteten er kommet i højsædet. Folk er sgu blevet sensitive. I relativ forstand. Nej. Jeg ved fandme ikke, hvem der er, der går ledig. Jamen for fanden, tænk på, hvordan de knokler nu rundt omkring på skilsmissekontorene. Søgeførkontorene. Folkeregisteret. Så omrevyerne. Og nogle steder selv præsterne for noget at lave. Skal også lige væk. Vi er fandme ikke, hvem der er, der går ledig. Hjemme hos os, der går det helt fint. Min kone, hun ligger sgu ikke på den lede side. Hun har en fantastisk afviklet form for humoristisk sans. Bare kæft har hun tit fået mig til at skrige og grine, når hun lå der med røven i vejret bag en spand og en guldskud. Ej, kære jeg fameluen. Tøsten har sgu luen. Men til gengæld så er hun ikke bange for at lade pjat være pjat. Og tage noget ordentligt initiativ. Og bære tunge ting op ad trapperne. Jeg selv havde en hel del andet at se til. De fire år, hvor vi flyttede 11 gange. Min kone, hun er en kvinde, der er gået fra sejr til sejr. Til hun mødte mig. Men hun er en klog pige. Så hun fandt sgu hurtigt, hvor i skabet hun skulle stå. Og siden har der heller ikke været den finger, man ikke kunne sætte en ting på. Desuden så gifte man sig også ud fra helt andre bakterier på det tidspunkt. Op i røven med arbejdsløsheden, for fanden, man. Jeg ved sgu ikke, hvem der går lidt. Tænk, de knokler rundt omkring af helvede til på sagførkontorene, skilsmissekontorene, nerveklinikkerne, hospitalerne, skadestuerne. Jeg kunne blive ved i os igen. Jeg giver ikke meget for det med arbejdsløsheden. Folk har sgu endelig fået tid til at gå og dyrke deres hobby. For fanden, altså, nu er jeg selv ret glad for skydning. Meget skøn fornemmelse. Har nogle dejlige varme kammerater hjemme i vagtværnet. Det er et kammeratskab, det kan jeg godt sige. Så var jeg til USA her i sidste sommer til at skyde stævne. Og så kommer jeg gående der på vej til stævne. Og så tænker jeg, at det kunne være skønt med en dejlig nyt stort våben, ikke? Æstetisk ting. Og så kommer jeg forbi så et stort hus, hvor der står rent a gun. Og så tænkte jeg, det er sgu billigere en gang at lege. Altså, rent, ikke? Det betyder lege. Burn it, you know, ikke? Det kører bare for mig. Altså, I speak a little lot to many languages. But English is my best. Og det fik han også at mærke, ham manden op i skranken der. Jo, jeg var helt kry. Der var ikke noget der. Jeg gik lige op til ham, og så sagde han til mig,
How have you learned to shoot, siger han så, ikke? Så siger jeg sådan med min baggrundsånd, ikke? Så siger jeg, I shoot after cans. Så siger han til mig, isn't it quite boring only to shoot cans? Så sagde jeg, no, man, hold kæft. We have many cans, Africans, Puerto Ricans, Mexicans. Så er der heller ikke noget vej. Så fik jeg en stor, skøn maskinpistol udleveret. Ja, så kom ned på gaden, så jeg, skulle jeg have læst forkert. Der stod ikke Rent-A-Gun på bygningen, der stod Pentagon. Jeg ved sgu ikke, hvem det er, der går let i. Ikke mig i hvert fald. Tænk fanden, folk har sgu da fået stikkerskulder, nu kan de endelig gå og tage fra fanden. Nå, har jeg med jer, jeg skal på arbejde.